De forsvarende verdensmestre fra Tyskland er ude af fodbold-VM efter 0-2 nederlag til Sydkorea. For første gang nogensinde kommer Tyskland ikke videre fra VM-gruppespillet. Samtidig vandt Sverige 3-0 over Mexico i den anden kamp i gruppe F. Tyskland slutter sidst i gruppe F, hvor Tyskland og Sydkorea hver har 3 point, men sydkoreanerne har en bedre målscore efter onsdagens 2-0 sejr. Her kan du se et længere og mere fyldigt sammendrag på 9 minutter. Heller ikke Sydkorea kommer videre til 1/8-finalerne. Det gør i stedet Sverige og Mexico, som henholdsvis 1'er og 2'er i gruppe F. Alt kunne ske i gruppe F inden onsdagens kampe. Sydkorea havde inden kampen 0 point, men holdet kunne stadig nå avancement. Det krævede dog en sejr over de forsvarende verdensmestre, og samtidig skulle Mexico vinde over Sverige i den anden kamp. Læs også: tyske medier om verdensmestrenes exit. Vi havde ikke fortjent bedre. Det skræmte dog ikke sydkoreanerne, at oddsene var imod dem. Holdet fik en rigtig god start på kampen og virkede meget afklaret om, hvad opgaven gik ud på. Tyskland var mest i boldbesiddelse, men det var Sydkorea, der kom frem til de største chancer. Efter 18 minutters spil var det meget tæt på en sydkoreansk scoring efter et målmandsdrop af den tyske målmand Manuel Neuer. 6 minutter senere sendte Sydkorea et langskud tæt forbi mål. Tyskerne spillede bolden fint rundt mellem sig, men blev aldrig for alvor farlige. Den bedste chance tilfaldt Mats Hummels, der 7 minutter før pausen fik bolden foran det tyske mål, men det lykkedes ikke for den tyske forsvarsspiller at få bolden i kassen. Derfor gik begge hold til pause uden mål på tavlen. Sammenbruddet til sidst i anden halvleg pressede tyskerne mere på og kom frem til flere store chancer, men målene udeblev. 4 minutter før tid fik Tyskland kampens største chance. Mats Hummels blev spillet helt fri foran det sydkoreanske mål, men hans hovedstød gled over målet. Få øjeblikke senere var Toni Kroos tæt på, men det lykkedes ikke tyskerne at score det afgørende mål. Det lykkedes i stedet for sydkoreanerne. 2 minutter inde i overtiden scorede Kim Jong-un. Målet blev først underkendt for offside, men dommeren så episoden igennem på video og godkendte målet. Læs også: kampen på Emin Sverige videre ved VM efter flot sejr 6 minutter inde i overtiden blev ydmygelsen total for tyskerne. Manuel Öl var på skovtur, og så fik Sydkoreas Son Heung-min en friløber og sendte sikkert bolden i et tomt tysk mål. Det er 3. VM-slutrunde i træk, at VM's forsvarende mester bliver sendt ud efter gruppespillet. For 4 år siden lykkedes det ikke de forsvarende mestre fra Spanien at komme videre fra gruppen, og for 8 år siden var det Italien, der ikke kom videre fra gruppespillet. /Ritzau/videoen øverst i artiklen kan du se kampen på et enkelt minut.